Morten Nielsen, udviklingskonsulent. Og hvorfor holdt vi den her konference i weekenden om fremtidens atletikmiljø? Det gjorde vi, fordi at vi i efteråret 2014 udgav rapporten Fremtidens atletikmiljø i samarbejde med Idrættens Analyseinstitut. Og efter at have givet klubberne et halvt års tid til at gøre sig overvejelser og læse rapporten, så var det vigtigt for os, at de anbefalinger, som rapporten er frem til, på en eller anden måde bliver sat i værk i kraft af nogle projekter, eller i hvert fald få gjort sådan nogle overvejelser om, at det her er relevant for de konkrete klubber. Og hvad skete der så på DAFs konference? Jamen, vi lagde an fra administrationens side med at holde nogle inspirationsoplæg, korte, hurtige, måske lidt provokerende oplæg, hvordan man kunne integrere måske nye grupper i atletikken, eller have en anderledes tilgang til, hvordan vi fastholder og udbygger vores brugerflade i atletikken som sådan. Derefter kunne folk vælge sig ind på 4 forskellige spor, henholdsvis stævner, faciliteter, træningsmiljøer eller ungdom. Og i grupperne arbejder man så videre med de både erfaringer og idéer, som de første oplæg havde ført med sig. Og til sidst var der en præsentation for, hvordan kunne det her så blive til noget konkret. Hvor er det, vi rammer nogle af de behov, som både brugere og klubber de efterspørger. Og hvad skal der ske nu? Jamen, nu skal vi så have arbejdet videre på administrationsniveau, på udvalgsniveau og på klubniveau i forhold til, hvordan vi får sat nogle af tingene i gang. Fordi der er rigtig mange gode idéer, der er rigtig mange eminente erfaringer fra, hvordan man rammer forskellige målgrupper. Nu skal vi ligesom have dem både synliggjort, men også have dem ført ud i livet. Og det kunne i første omgang have bagkant på konferencen i efteråret og en tilsvarende fremtidens atletikmiljøkonference i det kommende forår. Men det afhænger helt af, jamen, hvorvidt og hvor villige klubberne og forskellige aktører er villige til at spille ind og være med videre i processen.